Den 19.8.2016 gjorde den nyoprettede Serie 4-hold Sydfyn Alliance sig særligt bemærket, da de havde en sikker sejr over Kværndrup IF på hjemmebane i Skårup. Selvom det er et nyoprettet hold, udtaler holdkaptajn, at han er særlig stolt af sin truppe. Jeg er meget stolt af dem. De leverer en god indsats, selvom vi får et par skader osv., så gør de det godt. Også blandt spillerne bliver der udvist en stor tilfredshed med resultatet. Det føles godt. Det var rigtig dejligt, det var forløsning. Så kunne vi styre på det. 4-2, det er lækkert. Kampen blev for alvor sat i gang, da Sydfyn Alliancen fik scoret sit allerførste mål, samt sæsonens første mål af kampens spiller Anton Sams. Det er fantastisk. Jeg har jo haft en tidligere karriere her i Skårup, men at kunne præsentere sig med et nyt hold, det er fuldstændig fantastisk. Selvom Sydfyns Alliancen kom ufatteligt godt fra start, så lykkedes det alligevel Kværndrup at score 2 mål og vise sig som en udfordrende modstander. Jeg havde forventet en ældre mænd, større og langsommere. Jeg synes faktisk, det var et okay hold. Alt i alt en fantastisk dag og præstation fra de sydfynske krigere. Holdet har ifølge holdkaptajnen en sikker fremtid og går en stærk udvikling. Nu ved jeg ikke lige, hvor mange sæsoner vi skal rykke op, før vi er i Superligaen. Men vi rykker op hver sæson nu. Vi har hørt rygter om Superliga 2020. Er det realistisk? Det er realistisk, ja.